Vores gruppe består af Oliver og Christina og Olivia. Og vi har om andelsmejerier på side 166. Den første tekst er en artikel om landbruget, som er skrevet i 1805. Andelsmejerier og fællesmejerier. Den handler om at de små gårde, de har rigtig svært ved at sælge deres smør og deres mælk, fordi folk vil hellere købe ting fra større mejerier eller fra større gårde, og derfor har de små rigtig svært ved at sælge det til en høj pris eller til en pris, der er sådan værd at sælge. Og man har i artiklen fortæller de sådan om et eksempel på, at man har prøvet at lave fælles mejerier, eller så man alle sammen gav sin mælk til et fælles mejeri, og så altså de mælk videre, men det kunne ikke betale sig, fordi det var det mælk, de gav for lidt for den mælk. Så man har en lille gård for det. De mindre gårde, de kan få udnyttet mælken på den måde, at de slutter sig sammen og behandler mælken i fællesskab. Og så har vi også læst lidt om andelsmælkerierne, og de laves på den måde, at en stor flok landmænd slutter sig sammen, og så tegner de et vist antal køer, som de vil levere mælken ud fra. Og udgifterne til mejeriet, de kommer tilbage med aktier, hvis størrelse på mest afhængig af koantallet. Det vil sige flere køer, end man har tegnet sig for i flere aktier. Fordelen med de her andelsmælkerier, de bliver jo størst for de mindre producenter, det er godt, altså for de sådan mindre stillet i forhold til afsætningsforhold. Anden del af artiklen er en kontrakt med de regler, der er knyttet til oprettelsen af et andelsmejeri. Det er sådan noget som priser, hvad dyrene må spise, og hvad arbejderne må af. Kilden er fra 1883, den 12. januar, og er fra andelsmejeriet Streluf. Afsenderen er MC Pedersen til folk, som gerne vil starte et andelsmejeri. Kilden er præget af subjektive holdninger, da det kan være et få antal mennesker, der er kommet med, hvad de synes er rigtigt, som synes det skulle være.